Ja, sover du? Sover du? Eller skal du i hvert fald ikke sove? Skal du ikke sove? Er du sikker på, at du ikke kan sove? Kan du ikke sove? Du ved godt, at man må ikke kravle op i sengen, vel? Man skal ikke sove man skal sove i sengen, man skal ikke kravle op og så stå op i sengen. Kammerat. Man skal altså stå op uden for sengen. Man skal ikke stå op i sengen, man skal ligge ned i sengen og sove. Du skal sove nu, ikke også? Kan du ikke sove? Kan du ikke sove, kammerat? Kan du sige godnat? Kommer Emma der? Ja, Emma hun siger også, at du skal sove, ikke også? Sådan, så hun kan få sovet lidt.